Vi er her i dag ved Nørresø, som ligger ved Brahe Trolleborg på Sydfyn, hvor vi er i gang med at lave en boring for at undersøge fosfor før i tiden. Nu er vi på vej over til den lille Lucia-ø, som ligger her midt i Nørresø. Og det sjove ved den her ø, det er, at ude midt på den springer der en kilde op lige under træerne. Når vi kommer tættere på, så kan vi se, at så er der okkerfarvet, fordi der fælder jern ud. Det er jo noget, som man ikke ser så meget i dag. Alle de her kilder, som har været før i tiden, vi kender jo fra historisk tid, hvordan der har været mange helligkilder rundt omkring. Og de er forsvundet næsten alle sammen, og grunden til det er, at man pumper grundvand op, og vi bruger enormt meget vand i vores dagligdag. Så grundvandstanden er simpelthen sænket, og det betyder så også, at så er kilderne tørret ud. Men lige præcis her kan vi så genfinde en af de der kilder og se, hvordan de har været før i tiden. Grundvandet springer op sådan cirka 1 meter over vandoverfladen her i søen. Og det sjove ved det grundvand, det er, at det er meget fosforrigt. Det er målt til at være omkring 200 mikrogram fosfor per liter, og det er altså rigtig højt. Det er sådan 5-10 gange højere, end man normalt finder i grundvand. Og det vand der, det har en temperatur på omkring 8-9 grader. Så det er betydeligt koldere, end det vand søen her ellers har. Men det er fordi, det er så koldt, så løber det altså ned under bunden. Det der estimat, de har kigget på, hydrologerne, det har de, der er målt på indløb og udløb. Ja. Og det tyder på, at omkring 40% af søens vand, det kommer fra grundvand. Det er jo en hel del alligevel. Så det vi specifikt laver lige her i dag, det er, at vi borer ned i søbunden. Nede på søbunden, der aflejres der hvert år lag efter lag ovenpå hinanden. Og det vil sige, at vi faktisk kan bore tilbage og se, hvordan der var før i tiden. Så vi kan se, hvordan søen var før i tiden. Vi kan se, om den var lige så næringsrig, som den er i dag. Det er vist en, jeg er spændt, Ole. Det er ikke en, jeg er spændt. Det er ikke en, du er spændt. Ja, sådan. Og hvis den var lige så næringsrig som i dag, også før landbruget det begyndte, og der er vi helt tilbage til 6.000 før nu, så er vi ret sikre på, at dens næringsrigdom skyldes grundvandsforekomster, altså næringsrigt grundvand, i stedet for at den skyldes overfladeafstrømning fra landbrug. Så vi borer ned på søbunden og tager kerner, og kan komme meget langt tilbage. Vi kan komme helt tilbage til sidste istid, når vi tager de her kerner. Ja, men så er vi jo i princippet klar. Søen har sådan set sin egen historiebog. Hver eneste år så bliver der lagt et lag. Så vi kan bare gå langt tilbage, og vi kan finde historien lige så langt tilbage, som søen den har eksisteret. Og derudover kan vi se både, hvad der har vokset omkring søen, og hvordan søen har reageret, hvor næringsrig den har været. Vi er i gang med at presse kernen ud. Den kerne, som vi tog nede i søbunden. Så i princippet så kommer den ud på samme måde, som den kom ind. Vi kan se, at det vi har her, det er noget meget organisk sediment, som vi kalder for gytje. Og det er lavet, mens søen har været i samme tilstand cirka som nu. Næringsrig. Og meget af det består simpelthen af algerester. Og det er lagt sig lag på lag. Så vi har ældst nederst, og så yngre og yngre op efter. Når vi så kommer hjem med kernerne, så går der et stort arbejde i gang. Så tager vi prøver ud, og så kigger vi på algerester. Specielt dem, der hedder kiselalger, og vi kigger på pollen fra blomsterplanter. Og så finder vi også nogle større planterester, som fortæller præcis, hvordan søen har set ud før i tiden, og hvor høj fosforværdien har været på et givet bestemt tidspunkt.